Halløj, og velkommen til. I dag der er simpelthen kommet en ny update i Fortnite, og det betyder, at der er kommet sådan nogle hjul, så man kan smide på sin bil, og sådan de er bedre off-road, og så kan man også bruge dem sådan til at lande på og undgå fall damage og sådan nogle ting. Så det tegner positivt. Jeg kan godt lide dem. Jeg gad godt, man kunne holde mere end et par gange sådan en stack, så man ligesom kunne have lidt flere med til at hjælpe. Men ja, det var, hvad det var. Så fik jeg også noget kylling, som spillede med til sidst, hvor vi også havde et ret grineren game. Eller... De andre havde, jeg var jo i princippet ikke med, fordi jeg blev nok i starten, og det var sådan et igennem i dag, hvor vi drillede hinanden og nok løb rundt med hinanden og holdt hinanden og prøvede at holde i live uden at rest. Så prøvede vi at holde mig i live hele gamet, og så vinde gamet, mens jeg var nokt. Og det lykkedes, men altså, der var lidt problemer undervejs alligevel, som, ja, det får jeg se i videoen. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg har fået ting, det vil jeg gerne. Hvad har du fået ting? Er det Sejleren? Nej, det er dig. Nej, dog ikke. Jeg har fået Styles. Jeg har fået 13. Styles i flertal? Jeg har fået masser af Styles. What? Kæft. Bushman. Det er også det, men jeg rocker den her, fordi Sharky kommer til at rocke den anden. By the way, kunne vi var lige at kigge på gameplayet for mit win der, ikke? Ja. Det er ikke mig, der dræber den sidste. Wait, what? Han dræber sig selv. Nå ja. Jeg så sådan en explosive bow ned i sit floor, og så... Wow. Så I show me stream? Ja. Ja. Jeg ved godt, det var hårdt at se på, men jeg vandt. Og folk ville sige, det er 24 timer stream, og jeg vil lande for, det er fedt det her. det bedste det er, at det er sådan en game, han laver faktisk okay skud med en bue, men inden det, så nakker han AI, og så begynder han at dab på ham. Og show me, det var også kunne være sjovt. Ready up. Nå, fuck. Jamen, jeg så stadig, vi sad og snakkede om skins. Nå, okay. Wait, ser mappet ikke anderledes ud igen nu i farverne? Ja, nu stopper du simpelthen. Det gør det da. Næste gang, da du kommer ind i spillet, så dine øjne, de er krat i mig så overfølsomme, at det ikke sker. Har man altid godt kunne få dæk rundt omkring? Det er nyt, det er nyt. Det er nyt. Hvor finder jeg dæk? Det gør du til tanke. Kig rundt om mavensækken. Nej, det er du faktisk overhovedet ikke. Show me key rundt. Nej. Jeg har bildæk. Så går du bare ud fra, at jeg er tyk. Ja, dig er du bare stor. Altså høj. Din hage ligner mest af din mega hage smæk. Jamen, altså, jeg er tyk. Okay. Nej, jeg er på nye skrivebord, alt det der, det er... Rolig, Saki, don't worry, I got you, 2 sekunder. Lige snart. Nå, der er sådan en psykogeste. Hvad var der i? SMG, et par andre SMG, og Special, det er lort faktisk. Det bliver et nyt game. Det bliver også lort game, det der. Jeg taber. Jeg lægger dæk. Jeg har fundet dæk. Jeg har tabt, jeg er død. Okay. Jeg taber en pickaxe fight til en kylling, altså. Det er ikke godt. Men man kan kaste den på jorden også. Og så... Jeg så bruge den. Og så kan man pick one. Jeg så Jesper, han lavede sådan en skybase med dem i dag. Kæft, det er smart. Oh, fuck. Hør du høre? Hvorfor hører jeg fuck? Og så... Ja, men jeg kom til at ramme sådan en tank. Hør du høre? Typisk Gøtte Gaming. Ja, men det er, hvad der sker. Er det, du laver? Nogen, der har 3 nades på sig? No. Ja. Eat. Og rolig, jeg har det, Sejleren. Wait. Det bliver heldigt. Det virker ikke. Nej, jeg sagde en. Wait, kan man så også? Nej, det kan man ikke. Jeg hørte det som et ja. Show me gamings. Jeg har nades til dig. Det har jeg ikke. Kan vi blive ved, Sejleren? Åh, let's go! Hvor er de henne? Okay. Har I lavet et monster? Ja, det har jeg i hvert fald. Du kan ikke pille dem af lastbilen igen. Ah, pis! Hvad fuck er det der, jeg kigger på? Holy shit, den er grim. Hvad snakker du om? Oh. Den er da mega pæn. Den kan bare køre. Hæft, det er en bjerggede. Ui, det er jo ligesom den gamle, den anden der. Der er ikke så meget fuel på. Det er lidt ærgerligt. Og dæk der dog. Forbi. Hvor er der dæk? Lige tilbage til bygning til højre. Det kommer til at gå rigtig godt, det der, kan jeg mærke. Ikke den bygning. Til højre. Altså... Jeg ser dem. Yeah. Jomi, har du noget heal? Det bliver nødt til 5, 4. Altså, I må lige komme ind og hente Jomi. Åh, nej. Ej... Jomi!
Tak i. Jamen, jeg bliver nødt til at være så, at det som minimum pop det med, kan det er. Er der ikke en lille til at blive herinde? Åh, oh, ja. Så vi fik mates, så fik vi os. Du er ved at dø igen. Jamen, vi når det ind, vi når det ind. Hvis vi kan det tre. Hold op, hold op. Kønne, kønne. Kæft, den bouncer også. Det er jo ren mooncard, det her. Ja. Kom her, show me. Show me. Show me. Show me. Altså, hvis vi gerne vil vinde det game her, så skulle det være med at... Oh! No! No, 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 hold op, jeg dør. Nej, det var ærgerligt. Nej, det er ærgerligt, det der. Det er en uheldig situation. Nå, skal vi lige have noget slip truck her? Drenge, ja, drenge, det virker også, der nok. Det er jo testet vi sidst. Hent til en anden slip truck. Drenge, drenge, stop. Men jeg henter lige min bil. Ah, der må være et bog. Det er fint nok over til på banen, så får med det. Det er rigtigt, det er faktisk mest smart. Kan vi... Nej, det er nogen bag. Kalkuleret. Kæft, det er smart. Men kan jeg så... Please få min gears tilbage, så. Den har en mystery. Ja, det tror jeg. Åh, oh, de har kørt de her det op. Kan man bare komme op af den stejle her? Wow, det er lige før. Ja, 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 ja. Nej, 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 nej. Jo, en gang til. Man kan godt. Man kan godt. Believe. Anden gang, Lukas gør. Nej, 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 nej. Okay, der er det. Okay, der er limit på. Stærke 15. Masser damage. Stærke 40. Mere damage. Jeg kunne ikke skyde. Der er ikke rigtig sæt væggen. Der er rebootet, show me. Show me. Show me, show me, show me. Så prøver han overhovedet. Altså... Åh, oh, nu! Hvor er nok der reboot, meget skade af det buskud, det her? Jamen, jeg tænkte, jeg kunne skade ham med at ramme ham med explosive, jo, ikke? Men jeg kan godt mærke, at... jeg har skidt til Chelsea. Alligevel. Ja, 2 timer endnu, jo. Men skal vi prøve, at du ikke ligger ned hele gamet nu? Kønne. Kønne. Show me. Kønne. Show me. Kønne. Ej. Hvem er inviteret kønne? Rack. Dude. Joink. Wait, okay, den har bare stadig kun 3 skud. Hvor meget skader den, ved I det? Jeg prøver at skyde dig selv. Så. Okay. Jeg mistede 100-14 liv. Ja, 86 skader den. Og så suger den hurtigere. Nej. Det er lort. Ja, det er ikke, det er ikke hvor... Så vil du have den? Det er ikke så fedt for den mythic våben, umiddelbart. Du må gerne få den, værsgo. Og mig til dig. En blå makeshift. Okay, bedre fisker. Jeg har fundet jul. Ja, her. Her, der er jul her. Der er sådan, der er sådan en region med jul. Hvor du kan smadre den, og så kommer der jul ud af. Nå, du kan også smadre de her mænd i jul, no. så no. tror jeg også. Ja. Men ligesom, I siger, man kan også bare kaste eller hvad? Ja, så spawner du sådan nogle dæk til at hoppe på. Jeg tænker ind! Nej, det er okay. Du er måske for meget ind. Nej, jo. Ah, de er slet ikke så nemme at kontrollere. Vi firster det om. Nice. Jeg tror, vi sprang en dæk. Nej, det gør det ikke. Oh. Har du ikke allerede en explosive book? Jo, men jeg kan da have begge dæk. Ja, okay. Silent. Du kan være med i dag. Nej, bare lad mig. Han skal stikke. Han er cracked. Han brænder. Han dør. Fedt. Okay, jeg er ude i zone nu. Det er sikkert lidt meget. Hvor er en kylling hernede? Er det den sidste? Det er nære af de her hyde. Ja, den sidste. Hvis du er sur om. Det har jeg kan ikke finde min recycler. Det er også meget bedre, så får jeg den lille kill win. Det er meget bedre. Skal vi lige skade skjoldet af ham? Lige stige ham med det her. Ja, nej, det er ingen af skjoldet der. Men jeg kommer også til at skade min. Nej, han vil bare gerne fuse, altså. Det gad han ikke. Han har givet op. Dab, putter, dab. Det var da ikke en ære, var det? Det ved jeg ikke. Det var på lige Ja, de store. Nej, også de små. Nå, okay. Er der et sted, hvor der er rigtig mange dæk? Der er ikke nogen våben der. Jo, han gav mig en guldpump. Ej, der er nogen. What? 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 Jeg bliver laseret og så alt muligt. Hvorfor skyder de på dig? Hallo? What? Oh my fuck. Kan ikke have reboot, kan jeg? Jeg har lige rebootet særligt, så nej. Ja, præcis. Det var
Nu sidder jeg nok på toppen og kigger på mig, men du, Dan, må ikke kigge. Fuck det, 100 HP andre om. Han bruger ikke. Men nå. Hobby. Åh, oh, kødde. Hobby. Men det er da fedt, at det er et public game med at få en guldpumpe, altså. Jeg har fået guldpumpe én gang, og det er der i Team Bumble, for jeg skulle have en quest. Så shut up. Jeg får fuld lige op igen, ikke? Jo, det gør den. Cylon. Har du den i dit inventory nu, eller? Nej. Eller har du udlagt Cylon? Ja. Det er dækket, eller hvad? Han har punet mit dæk, og så tror jeg, at den døde. Ja, bare stik med her. Oh. Jeg vidste ikke, at den var one-shot. Det vidste jeg faktisk heller ikke, for den har der alligevel 250 liv, så det ved jeg ikke, hvordan den gjorde. Hvor i en guld... Det er så meget 0 ud af 3. Jeg fik en guld shockwave i en kist, en normal kist. What? Prøv lige selv. Du ved, så hvad der skete med Xiaomi. Fuck. Hvad laver du med? Jeg skulle lige prøve at teste noget. Yep. Jeg skulle måske... Jeg skulle måske sikre lidt mere. Har vi camfire sat på? Åh oh, nej. Tag lige mit dæk med ind. Vent, tag lige min dæk med. Tak. En, der bare gerne vil ind. Ja, der kommer en med shock ripple. En nok. Giv mig lige din big pump med. Han er ikke big pump med. Nå, nu er det... Nej, what? De sidder boxet hernede. Ja, men det er også nære. Ja, der. Ham kan jeg ikke ramme. Ja, Dan, jeg ikke redder ham så. Wait. Hvordan ramte? Hvordan ramte jeg mig selv? Wait. Okay, nå okay. Ja, jo, sure. Hvor er han henne, ser vi? Det ved vi ikke. Okay. Jeg sender dig bare oppe. Ja, det er god idé. Så går vi lige herovre. Sådan, jeg kan få mere altitude. Hvad fanden hedder det? Altitude, er ikke det, det hedder? Jo. Okay. Tak. Hvordan? Wait, kan jeg connect til Saki her? Du er ikke flit for... Åh, det er ikke noget, vi kan betale. Det var faktisk meget godt, at det var metal. Oh. Skal jeg sgu Saki ud? Kunne jeg sende Xiaomi kolonne med en kont? Det var bare sådan, nå, din kont! Der vandt jeg heldigvis. Minus 100. Okay. Og roligt i Saki, jeg gjorde dig en tjeneste at sende Xiaomi ned. Jeg vil meget gerne vinde ham, det. Xiaomi. Hvorfor skal der sidde der en bro, hvor man ikke kan skyde altså ned? Han brænder lige nu. Bare vent. Det er godt, vi kan se rigtig meget herfra, så ikke? Jamen, jeg vil bare sende ham. Han bare blevet sat. Ja. Au, ja, okay. Skyder mig. Cheat. Hvor er det Xiaomi's match, så? For helvede, Xiaomi! Hvad laver du også dernede, Xiaomi? Kønne, du er sådan... Vi skal både redde os selv og skyde, hvor den fanden. Man pumper bare... Nej, vi hopper bare med dækken heroppe. Jeg kan bare lande i vandet. Nå, på den måde, det er faktisk smart. Er klar? Ja. Go. Mate. Jamen, hun nåede det. Ej, men for helvede, okay. Det er dårligt timet, kønne. Altså, han har bygget loft. Ja, det er uheldigt. Altså, havde han overhovedet ikke set os? Nej. Fordi jeg skød også efter ham en gang, så begyndte han bare at panikbygge, og han kiggede aldrig nogensinde op. Og vi lander alle sammen. Jeg fik våbnet. Let's go. Fuck. Du finder et våben, Xiaomi. Nej, det kan jeg ikke. Der er en chokolade. Det er jo godt, der er meget ved healing eller noget, hvis du dør. Nu dør. Så... Jeg kan godt lide, at jeg tænker sig at hjælpe ham. Det er bare... Good luck. Hvor jeg fik det ikke? Skal du hjælpe, Xiaomi? Nej. Hang it. Ja, men så er der problemer, Xiaomi. Ja, der kan vores altså ikke være med. Der kan I ikke følge med, nej. Nej. Han giver guld på mig. Yep, jeg fik guldskar. What the f... Jeg fik mandat, ja. Fuck. Der følger jeg mig skamet. Der står en. Xiaomi, snipe ham. Den anden vej. Den. Det er en rigtig spiller, det tror jeg. Det er en rigtig spiller. Det er det. Oh, fuck. Ja, det er en rigtig spiller. Au. Hopper du af? Hvad laver du, Xiaomi? Vi er jo crazy, Xiaomi. Du skal ikke hoppe af der. Nej, nu skal vi lige hjælpe holdet. Det er ikke første Xiaomi, han har det med bare at hoppe af, hver gang han ser bolden midt inde i, hvor de er henne af. Jeg tænkte sådan, jeg kunne lige hoppe af, og så kunne jeg gemme mig i hjørnet. Jamen, 100. Ja. Er Xiaomi? Nej. Åh, nej. Hun skal være IT'er, han var. Åh, hold nu op. Stop. Silent.
så må du lade at hoppe af, Jomi, jo. Sæt mig ned. Net. Nu kommer. Men... jeg kan ikke... hallo? Nej, kan man ikke det mere? Nej. Ej, de har ikke fjernet spankingen sådan. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke finde... men jeg kan selvfølgelig kigge på kønnet nu godt. Wait, så skal jeg lige tilbage til. I kan high-five, og så kan jeg være her. Hvorfor kan man ikke... man kan ikke imitate, når det er et high-five, eller hvad? Jo, bare kom. Bare tage, gør sådan. Ja. Og så ham i midten. Ah, oh, okay. Ja, okay. Ej, det... ej, det er sgu ikke optimalt, der er der også, ikke? Ej, det er... Shumi, skal vi ikke have reddet dig? Jeg redder dig. Han er 1 HP. Den... cracket nok den anden. Han er på mus, ham der. Han er død. On mouse. Nå, Cylon! Shumi, vil du have karma? er det karma? Nej, jeg er det bedre menneske. Okay. Godt, du svømmer med. Starter noget Chelsea-kamp, ikke også noget? Hold din kæft, det gjorde du! Det er en time nu. Ej, jeg har fået Chelsea. Wait, den har en chok i buen nu. Ja, altså jeg prøvede at tage hans væg 20 gange, og han fik den hver eneste gang. Men når det er mig, så er det first try every time. Skulle jeg lade være med at skille med 30 med en lille pump, altså? Hvad? Ham der? Ja, han er tysker. Jeg havde gættet. Ja, han det. Yep. Hey, round, baby. Wow. Det er rigtig godt med Discord, det. Han er død. Okay, nice. Et snipt. Endnu mere kort. Skal jeg offroade os? Altså jeg har også, men... kan du det, mens vi sidder herinde? Hey. Så hvis man lige kunne tage magen, og man kom på en vej igen, det kunne være mest smart. Nej. Og hun har ministemmer. Det vil jeg da gerne. Der er nogen, der er bygget op. Jeg ved ikke, om det er bare en kæmpe suicide ramp, eller hvad fanden det er for noget. Det er det måske. What, det tager du det der. Den er ude af range. Ja, jeg brænder det, så hvis der er nogen deroppe, så ryger det. Hør, det er også fuldt. Det er Skybase, det der. Det er også nogen. Det så... er tavle, det der. Det synes jeg ikke, vi skal. Nej. Reapers. Sådan er jeg. Ja, jeg er død. Han er død. Ja, okay. Ja. Så. My bad. Ja, det er det faktisk også lidt. Faget en. Nokket en. Jeg blev skudt. Hvad fanden laver de her? Hvor er ham her henne? I er død. Du svømmer sådan på stedet, jo. Det er jo fedt, jo. Knocked out by water. Show man, hvor er du sgu nok i? Get good, show me. Det er så dejligt at lave snipers med mere. Når vores AI kommer ud af stormen med show me. Det er faktisk imponerende, at hun kommer ud i live. Hvor er det sjovt, hva? Hvad er det for en sky, hvis du er videre? Det er sådan en lille hyggelig en. Fuck. Okay, glem det. Den er faktisk helt hyggelig. Jeg brænder to af dem. Den der shockwave-boon, synes jeg det, hvis jeg er. Nok en. Det er ham med shockwave-boon. Fuck. Der er en her også. Jeg var cracket før. Her er ikke mere. Ja, Sejlund, du skal ikke kigge på mig lige nu, kan jeg godt mærke. Ja. Nej, jeg rammer det heller ikke. Hvad skal jeg ikke? Tag. Alle under kontrol. Anything. Det bliver godt at se i din video. Ja, det er rigtig godt. Det glæder vi os til. Oha, nogle skud. Uff. Hvad er den? Vi 26 der, altså hvad? Jeg tror også, halvdelen af dem var ERS, to be honest. Ja, det er jo ikke en kylling dans, det der, Shumi. Det er faktisk alt andet end kylling. Jeg er helt deprimeret ud, når jeg laver den der. Nå, den der. Når jeg det. 30 blå. Kalkuleret. Ja, nok. Nice. Jeg synes, du falder lidt meget. Yep, det er ikke godt. Her er en i huset. Godt, hvem bliver ved at sidde sådan en anden. Ja, Nader inden der. Han er død. Han er død. Han er fandme. Ej, hvordan rammer jeg ham ikke der? Rammer! Godt han der. Er den overleden, det der? Ja, det ved jeg det heller ikke. Det er træls, folk de går efter at punktere en bil. Ja, det er også noget nemmere at punktere nu, hvor de ikke sådan, de er så store. Ja,
Ja, det er sgu svært at ramme andet, altså. Ja, jo. Okay, jeg har noget, vi skal prøve. Vi skal have en bil, vi alle sammen kan være i. Jeg har seks af de her cuttlefish, så sætter vi dem på. Og så kører vi ind i hovedet på nogen. Det lyder rigtig lort, lige snart de bare skyder den ene. Ja, det er rigtigt, men er det ikke også lidt spændende? Jo, gør noget. Jamen, der kan kun være... Okay, Silent. Okay, så går vi mig og Silent det, for vi kan kun være to i den der. I står bare på hjulet, og der er sindssygt kommet op. Det er så meget disco fest. Njum, njum, njum. Jamen, det er så det. Der er nabo her, vi kan følge dem. Ja. Der er ingen der. Okay, hvor springer de? Du skal jo skyde dem. Er det? Nå, men de... Wait. Det ramte han. Var det ikke også en sådan semidig ting? Jo, men det er også det, jeg tænkte. Det ramte ikke. Han er oppe i træet. Han er hvid. Prøvede til at vi får hende væk. Det er en sort. Gør han ikke? Oh, han er her, der er ramt en sort. Jeg har min bil med. Ja, send ham lige op på high ground. Vores bil er skal lige med en zoom. Wait. Oh, wait, what? What the fuck? What? Nå ja, kylling. Nå ja, det er ret. Legendary pump, let's go! Slip nice. Main, my main! Jamen, har du lidt der pump af ham? What? Hvorfor er det jeg? Jeg skal også have en lidt der pump. Du må behandle dem bedre. Ja. Yeah. Vi er jo i... Yeah. Oh, nej. Okay, udfordring. I skal have mig... at vinde, uden jeg kommer op. Ja, det bliver svært. Jeg skal have den slipkontor. Yep. Det skal vi nok have alle sammen. Ja, men jeg har ikke... Jeg køber to. Ja. Så lige da jeg kom ind i badet, så. Ja, gør det. Så længe det er, vi er i solen, så, så, jeg, så har jeg en, bedre noget. Så har jeg en mega god titel, hvis det er, så det er rigtig godt. Ja, okay. Hvordan? Det der... Jeg mister kun... Nej, ja. Han er god dernede. Ja, ja, jeg mister kun én. Jomi! kan du få mig op? Jomi, kan du lade være med det der? Jomi! Jeg prøver at få mig op! Tjomi, for... Der er en, der står vejen. For helvede, Tjomi. Helvede. Okay, så skylder du mig over. Årh, den der. Er det ikke en grøn makeshift, eller sådan noget? Jeg nægter at lave en grøn pump. Der er der en del af holdet lige kan sige. Der ligger der faktisk en grøn makeshift lige der. Jamen, se. Hey, det er stærkt, det er det, jeg kunne. Ja. Jeg kan ikke lide en derhen, for det er der et hegn i vejen, men den er lige der. Godkende. Mange tak. Sådan kravle går det. jeg skal ikke bruge shield til noget, det er det, jeg siger. Brænder du ikke her? Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Sejleren. Det? Sejleren. Sejleren, det synes jeg, vi skal lade være med det der. En lame! Kæft, jeg er en god teammate! Så kan du lige lægge herinde. Ja, det er mega godt. Ja, du må lige selv lige kravle den. Okay. Tak. Det er faktisk det mest nyttige, du har været indtil videre, kunde. Hallo! Whee! How to get carried? 101. What the fuck? What? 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 Hvad? Tjomi, hvad er det, du altså, laver der? Tjomi. Hvad? Ej. Jeg smutter. Nu synes jeg, at vi skal reboot mig, så skal vi have Tjomi til. Jeg rebooter. Og jeg dør Raptors. Ej, Tjomi. Tjomi. Du gør det ikke nemt for os. Ja. Det er vildt. Hvis du mangler liv på et tidspunkt. Yes. Raptor. Jeg er begyndt at læse til at kravle. Det får jeg lov til. Jeg har ikke så meget HP, så det var... Jeg skal også begynde at kravle mod zonen. Jeg nåede til en raptor, altså. Det kunne bare flyve det. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Jeg føler mig faktisk lidt ligesom showman endnu. Useless at waste all vores enige. Ja. Nej, der er en raptor mere. Den kommer efter mig. Åh nej. Jeg prøver for hjælp, Cylon. Hvor er den henne? Nå, på bakken. Kommer ned nu.
Hvorfor er den... Hvorfor den har så meget liv? Og hvorfor yeah. går den efter os? Hjælp, hjælp, hjælp! Let's go. Ej, zoom ikke igen! Det er en raptor igen! Det er en raptor igen. Hvordan er du blevet færre gange end kønne? Eller flere gange end kønne? Jeg må ligge i fred. Lad mig dø her mod solen. Bare holdt sjov med den mækken. Er det det, jeg prøvede på, jo? Nej. Og så kommer den bare spise mig. Hvorfor følger den efter mig så lang tid? Okay. Ej, kraft. Hahaha. Nej, kun et dør. Nej, 20 skulder endnu. Ja, det er nede på os, det er nede på jungen. Nej, ikke godt. Jeg stikker af. Ja. Vi skal ikke kunne. Nice, let's go. Den er væk. Jeg kan høre raptors. Den pein. 107. Nice. Ja, det er sgu da sådan en Yonzi. Nice. Let's go! Nej, ingen shit dog nu! Nej, det skal vi få. Han tager væggen. Nice! Sådan, drengen! Kæft, det er godt, det her! Der er en hund! Ja, nej. Nej, den hedder også for at tage. Er hun stille eller noget? Ej, jeg synes, det er imponent, du får. Nej, for helvede, Simon. Nej, det var der ingen, der så. Det var der. Ingen, der så. Jeg kommer lige ned. Fuck. Så er det skyder på dig. Jeg tror ikke på. Jeg er bare lige brændt i zonen her. Bare dyk. Ja. Uddyk. Jamen, det er fordi... Ja, okay. Ja, det er mig, Bas. Ser du på det, Sumi? Han sukker med at dø. Det er også blevet koldt, når du skal bruge liv. Der er ikke nogen måde, en down-spiller kan give damage på, vel? Nej, jeg tror jeg sgu ikke. Der er en her, noget. Han kan måske se mig lige med. Det skal han ikke. Nej. Skummings. Jeg er ninja. Han ser mig ikke. Jeg skrev kun nu. Noget der med. Kom. Let's go. Råb lidt højt, hvis du dør. Ja. Jeg råb lidt højt, hvis du er død, ikke? Sidst lidt low. Jeg kommer lige at healer kun. Let's go! Yay! Er du næsten perfekt, hvis Shailen ikke lige kom til at rest mig der. Så. Og Shomi også kom til at... Nej, ja. Yeah. Øj, yeah. Det er lortigt. Det er sådan et værste game. Det er shit, spiller med. jeg tror bare, næste gang, det var Shomi, der skal være nok. Oh,